Tes in caelis sanctificatur nuum tuum. Det var rigtig svært. Ved I, hvad det er? Det er fadervor. Det er fadervor. Og nu har jeg oversat det hele, og nu giver jeg faktisk en skriftrulle med Det Nye Testamente på. Og den skal I have. Og den skal I passe rigtig, rigtig godt på. Og så skal I tage den med til bogtrykkeren i Wittenberg. Men der er det lidt ærgerligt ved det nogle gange, at jeg må ikke gifte mig. Jeg må ikke få en kæreste. Og hvorfor er det ikke? Hvorfor må jeg ikke det? Fordi du giver din kærlighed. Jeg giver min kærlighed til Gud. Det er lige præcis rigtigt, ja. Ja, det er rigtigt. Og så lever jeg i cølibat. Det vil sige, at jeg ikke må gifte mig. Og det er lidt kedeligt nogle gange, synes jeg. Okay, kom her. Videre med jer. Videre med jer. I uslinger. Væk. Ja, ja. Der er en ny gruppe på dig. Find en mønt frem. Tænk på jeres sikkerhed videre frem på dagen. Konfirmander, I har jo ikke andet at bruge de der mønter til. Paven skal bruge pengene. Afladsbreve. Er det sådan, at vi lige i øjeblikket har Guds rige her på jorden, hvor alle deler alt med alle, hvor der kun er kærlighed, og ingen tager det hele til sig selv? Dine flammende ord og Helligåndens tale opbygger os alle. Kom herhen, kvindemenneske. Det er nemlig rigtigt. Du siger noget sandt. For vi har overhovedet ikke Guds rige på vores jord i øjeblikket. Vi har djævelens rige, fordi nogen, djævelen selv, som står derovre og drikker og horer og rider på vildsvin. Han har taget det hele. Fyrsten er djævlen. Han har paladser. Han har vildsvin. Han har elskerinder. Han har vindruer. Og han har kirsebær. Og vi har ingenting. Vi har kun vores skidende gamle møgshænge, der er fulde af rotter og lus og andre ulækre. Men nu siger jeg til jer, vi laver Guds rige. Vi laver Guds rige. Gud er med os. Hvor der kun er kærlighed og solidaritet, og alle deler alt med alle. Gud er med os. Så derfor skal vi bare lige lave en lille krig, og så bliver det Guds rige. Så stiller jeg lige op på 2 rækker. Vi skal lige have en lille her. Jeg skruer på denne vej. Hvorfor fuck giver du noget?